God eftermiddag. Lad os spise. Jeg kigger mine nogle af de boliger igennem. Jeg har været opskrevet til at kigge igennem. Du slettede nogle af de aller treværelses der til 7.000. Har jeg slettet. Jeg står altså stadig ikke nok op 4.500 og 600 selv efter 20 år. Så jeg får skrevet mig op til Rødby. Står nede ved Rødby. Så men det ved jeg ikke, jeg kan ikke bare flytte dernede til Rødby. Fordi så kommer jeg ikke tilbage til København. Så kommer jeg ikke til at se min gamle mor mere måske. Hvis jeg bare flytter til Rødby, så skulle jeg gerne have et bil og kørekort og sådan noget. Men det ved man jo ikke. Jeg kan bare stå, man kan bare skrive så passiv. Så kigge mere på det i Søborg. Det billige Søborg, jeg står til. Til under 2.000, der er så kun 27-28 kvadrat, under 30 kvadratmeter. Så går hvad jeg skulle gøre det. Så jeg fik faktisk et tilbud ikke så lang tid siden. Så jeg havde ikke nogen penge opsparet. Jeg har jo 10.000 på min ene kasse det der. Jeg har 10.000, jeg kunne ringe og få overført nogle penge på min bankkonto. Det var sygt billigt. Det var nærmest kun 6.000 kroner. Altså, når man ikke har pengene, så har man ikke penge. Så der er ikke kun penge til lejekontrakt. Jeg skal også bruge 3.000 til en flyttemand. 3-4.000 og sådan. Man kan cykle forbi Søborg her til foråret og sommer, så der ligger en McDonald's også, rundkørsel Søborg, du spiser der et par gange. Men det der, det vil ikke rigtig stoppe. Det der med at rende rundt uden penge, det vil ikke rigtig stoppe, fordi det er jo også næste måned, jeg skal betale 600.000, og næste. Helt til oktober. Så cykler vi bare Søborg næste år. Så. Det er det, jeg kommer fra. Jeg er født og opvokset i Høje Gladsaxe. Født og opvokset af de der højhus i Høje Gladsaxe. I det første højhus var indkøbscenter.
Jeg var bare en brugt at lege det, så jeg var 8-9 år gammel. Nede på legepladsen er der også sætter og andet muligt. Og så min første sådan barndomsminder, det var derfra. Og jeg glæder sig. Min søster er et år ældre, så hun husker nok endnu bedre, hun har boet der nærmest til hun var 10 år. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, men altså lige nu tager jeg bare lidt gæld ned. Og så går min seng, hun står op i morgen.